Nu spiller de en step, nu larmer de op, og så danser vi med step og pep. Come on, Johnny, så tager vi en tja, tja, så tager vi en tja. Ja, så tager vi en tja, tja, ba, ba. Nu slår orkestret om og spiller en ting, en yndig tang. Du er den eneste kvinde i mit liv. Ja, du vil vel ikke ødelægge det smukke og det fine imellem os, vel Thomas? Jamen, det gør jeg da heller ikke. Jo, du forsøger på det. Jeg ved det for sent. Det gør jeg ikke spor. Han bedrager mig. Ved Gud, Andreas bedrager mig. Nå, jamen, altså, du bedrager jo også ham. Hvor jeg mindt ulogisk og dumme. Næh, ser du falden ved dig, min gamle ven? Det er den, at du har overhovedet ikke forstand på kvinder, men ser du, det har jeg. Ja, det vil jeg som gerne tro. Du har heller aldrig haft begreb om, hvordan kvinder føler og tænker. Har jeg ikke? Har jeg ikke forstand på kvinder? Nej, det er Gud, du ikke har. Det var særligt. Jeg troede, du det. Hold op med det der. Hold op med det der. Det er dog mærkeligt med dig. Er du blevet gift? Nej, blev du gift med ham, der smuttede for mig? Og jeg tager det strammeste på, jeg har. Det, der får alle andre mænd til at vende sig efter mig på gaden. Men han er da ligeglad. Han siger højst. Godmorgen, Eva. Hvilken måned er de født? Hvorfor? I hvilken måned er de født? I september. Så er de jo jomfru. Hvad? Jomfru. Min mand er en tyr. Er du helt sønderknust, Thomas? Du kommer over det. Jeg ved, du kommer over det. Flot pige. Hvorfor bliver du så ikke oppe hos hende? Hvad skal du nu? Sagde jeg ikke, du skulle hjælpe din mor med at lave kaffe? Det er også det, jeg gør. Gerda! Ja, hvad er der nu? Kan Eva ikke hjælpe dig ude i køkkenet, så Thomas og jeg ikke er på fald? Jo, kom så her, lille. Det er dog satans! Nej, Willy. Og luk så den dør! Ja!